Hej og velkommen. Jeg undskylder lige den lyd, der lige kom. Men det var min sæve, der lige syntes, at hun skulle sige lyde. Åh ja, det var meget sjovt. Nå, vi blev simpelthen færdige. Som I kan se, så går jeg stadig rydde op, men det er fordi, at det er samme dag, jeg laver det, som jeg lige har gjort det færdigt. Og klokken er blevet mange, så jeg tænker, vi kan lige så godt skynde os at komme i gang. Det der er i det, det er, at vi skal have færdiggjort den helt. Så det vil sige, at vi gennemgår hver eneste side for at se, om vi mangler noget i den. Og jeg har stadigvæk ikke fået limet den her, eller dekopagelim henover. Men det ordner jeg. Så vi har her, og vi har vores bog her. Og alt er, som det skal være her. Nej, der mangler nemlig her. Den der lå vi være. Men her der mangler vi. Så jeg tænker, vi måske skulle bruge det her bånd. Og jeg havde ikke mere af det grønne bånd måske. Åbenbart ikke. Sådan her. Sådan der. Lad os lige se, om vi ikke har noget resten, noget vi også kan bruge her. Der har vi sørme. Vi har så noget her, og lidt af hvert nede i her. Der er også noget her. Noget pænt noget. Nå. Men vi putter noget... Skulle vi putte den der på? Det kan vi godt. Så vi tager den her, lige folder rundt her. Sådan der. Og så... Sådan. Nu rykker lige det her. Sådan der. Vi skal så lige have bundet den sammen. Og vi har noget sølv her. Det gør jo ikke noget, at det er sølv. Den anden, den er sådan mere grønagtigt. Så det passer jo fint nok. Hvis det ellers skider. Kom så. Sådan der. Det er ikke nemt at gøre det altid alene her. Jeg bliver nødt til lige at putte en knude på. Oh my god, det driller. Sådan der. Så. Yes. Jeg fik den. Sådan der. Og den putter vi ind her. Og der var så en magnet på her. Sådan der. Yes. Den var fin nok. Kan vi lige have den her midt på her. Sådan der. Nå, nu kan jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke det? Nå, det er fordi, jeg skal gøre sådan her. Sådan der. Så kan man gøre det. Selvfølgelig, selvfølgelig. Sådan der. Ind med dig, lille ven. Også knuden her. Sådan der. Helt ind der. Godt. Og her er vi færdige. Her har vi puttet noget i. Her er vi færdige. Her der har jeg ikke puttet noget i. Vi har guld der, så vi skal også have guldsnor. Det har vi ikke noget af, tror jeg faktisk ikke. Eller har vi? Det har vi jo. Se lige her. Vi har den her bakke her. Sådan der. Ja. Sådan der. Jeg skal lige se, hvem der spiser.
er de væk, kan du se. Det var min killing. Hvor er det dejligt. Det er ikke altid, han lige gider at spise det der tørkost der, men han er blevet rigtig god til det nu. Så det er super. Super, super. Sådan der. Godt, lige for meget, jeg fik klippet af der. Kan jeg nu få den ind igennem? Jo, det kan jeg godt. Som I kan se, så kan den ind igennem her. Sådan der, og den der. Så den sidste her. Sådan. Pukker den jævne sammen her. Og det er jo stadig Louise Heinzels digital kit. Mit designteamsprojekt, som jeg er i gang med her. Og hvis I går ind på hendes Etsy store og skriver 3xwetzy.com og skriver Louise Heinzel, så kommer hun frem. Sådan der. Her er vi også færdige. Og her, der mangler vi også lige. Der tror jeg, vi tager det røde bånd her. Og dog, lad os lige se. Vi har noget brun derovre jo. Og det er jo den her. Men vi har også noget brunt her. Lad mig lige prøve. Nej. Hvad med dig der? Hvad har vi så her noget i, vi kan putte på? Åh, nej. Jeg tror, vi tager noget af den her. Og så folder vi den bare sådan her. Bare lige sådan, så jeg lige kan få den igennem hullet her. De der, de der metalbørger i. Eller hvad det hedder. Så kan vi lige slå den op her. Vi slår den lige op. Er det i krak, eller hvad? Sådan der. Og så kan vi lige putte noget af det der rundt om her. Sådan der. Så passer det også derovre, altså. Det er skisme godt af det. Jeg undskylder min vejrtrækning. Men min næse driller lidt. Og jeg står meget tæt på kameraet, skal jeg lige så sige. Jeg står nemlig op lige nu. Sådan der. Sådan der. Skal vi have hænder i. Sådan. Og så skal vi også lige have noget op i den her. Der tror jeg bare, jeg kører den igennem. Og laver en lille knude. Sådan der. Yes, vi gjorde det. Vi gjorde det. Hurra. Sådan der. Og noget med dig. Og her var der ikke noget. Jeg tror lige, jeg bytter om på de her to her. Sådan der sidder derovre. Sådan der. Yes, yes. Og så skulle vi også lige have noget her i. Vi skal lige have et hul. Sådan. Hej.
lille pjevs. Væk med dem der. Sådan. Og der skal vi så have noget, der er ikke for tykt. Så det her skal vi i hvert fald ikke bruge. Nu skal jeg lige have det her væk her. Sådan der. Ja, der skal jeg. Lucy, lad være med det der. Nej, Lucy. De må gerne lege selv. Hun er så meget efter mine to katte. Min gamle hankat og så killingen der, fordi hun passer på den der killing der, som om det var hendes eget baby. Sådan der. Jeg putter den der ned der. Og så tænkte jeg, at vi skulle måske putte et eller andet bling bling på her. Kan vi lige køre noget ned der og noget op der. To, tre, fire, fem, seks, syv. Sådan der. Kan vi den på hver sin side. Jeg putter lige noget lim på, tror jeg. Så man skal have min stol. Nu kan jeg snart ikke stå op mere. Uden at det gør ondt alle vejen. Jeg tager det min stol. Hov. Så er jeg lige mig selv ned her. Sådan der. Gør det bedre. Så fandt jeg den her kryds igen. Det havde været noget. Sådan der. Så putter vi ud over her. Sådan der. Vi skal så lige have svært med mere her. Sådan der. Og hernede synes jeg næsten, der skulle stå et eller andet. Så jeg skriver, god jul. Sådan. God jul. Som vi dog kan her. Og der er noget der. Og der. Skal vi lige have kigget herpå. Og derpå. Sådan der. Vi skal så lige have lavet nogle huller. Der tænker jeg godt, at vi kan putte det røde på. Fordi vi har også noget rødt her. Så lad os se. Jeg tager den her og laver hul. Og det gør også lige med den her. Sofus, hold op med det der. Han tror, han har kat nogle gange og krasse klør. Det er fordi, han har set kattene gøre det. Vi får lige den der med. Hov, der. Vi skal også lige have sværte dem en gang. Det går virkelig ikke af det her sløseri her. Hvad er det for noget?
Så. Så vi skal også lige have noget snor i dem der. Og så tager vi dem her. Og det kører vi bagfra og ind. Så vi kan lave den der lykke her. Og putte dem ind igennem. En der. Og så den anden. Der. Det er ikke altid så nemt. Sådan der. Så. Putter vi ikke på. Hvad putter vi på? Hvad putter vi på? Vi kan putte det her på. Det skal vi også bruge jo. Det vil ikke ind dobbelt. Lad os se om den så vil ind bare med det her. Det vil den gerne. Så vi kan få en knude på. Det bliver bare sådan. Jeg kan ikke lave en ordentlig knude på den her. Sådan der. Vi putter det også på denne her. Hov, vi har ikke sværtet. Pia, du skal ikke derind. Nej, kom her. Kom så her. Kom. Kom så. Pia så. Kom. Pia så, kom så. Det var godt. Han er lynende intelligent, min killing. Det er helt vildt. Og en bandit uden læge. Nu er min kat oppe at slås. Går løs i ud og hjælper. Lucy. Det var utroligt. Jeg kan ikke lave knuder med det her garn her. Jeg kan bare lægge det igen, skal. Nå, det bliver sådan en her sjov en her. Jeg kunne simpelthen ikke vende en knude. Jeg tror også bare, mine fingre de er helt færdige. Sådan der. Lad os se, her har vi heller ikke sværtet. Det er gået lidt stærkt, men noget af det kan jeg se. Sådan der. Den her, så er der plads på noget her. Det gør den her. Vi skal lige have den her.
vi lige have sværtet kanterne her. Hvad mindre jeg har gjort det. Jeg kan ikke se det. Det er svært at se på den her. Ja, det havde jeg så ikke. Kunne jeg lige se nu. Så. Og vi skal have en lille snor ind i den her. Sådan der. Det kan vi bare lige have her. Sådan der. Og så tænker jeg måske lige at putte lidt hen her. Sådan der. Og noget lim her. Sådan der. Sådan der. Super. Går vi videre her. Og her har jeg heller ikke fået sværtet, kan jeg se. Shame on me. Det er måske med vilje, jeg ikke har sværtet den der. Det kan jeg ikke helt huske. Sådan der. Sådan der. Ja. Og klip sådan her på. Sådan. Super. Den er god nok. Den er god nok. Skal vi lige kigge ind i? Yes, der er på der. Og vi har den her. Der mangler den her. Vi hører mit lille pivdyr. Der. Så skal vi over have de små her. Til her. Spærret, det er rigtig godt. Super, super godt. Min knæ er klødelige. Nå, lad os se. Den her kan vi godt putte noget rødt på, jo. Også fordi vi har noget rødt noget derovre. Sådan der. Vi putter lige låget på spærret her. Der. Sådan der. Jeg skulle der.
tror ikke, vi putter en klips mere på. Så den ikke bevæger sig for meget her. Sådan der. Og der putter vi så nogle af det små her. Okay, det blev meget smukt. Det kan jeg sgu ikke binde af. Vi tager det også lidt større. Pjosa, hvad er der med dig? Hvad? Hvad er der, lille skat? Hvad er der? Så hænger igennem her. Sådan der. Kan vi se, hvor min killing er henne? Hvor er du henne, Pjosa? Kom. Nå, han gider ikke alligevel. Han fortrød. Sådan der. Og der. Sådan der. Det er noget værre pælearbejde, det er med de tags her. Det kan nok tage lang tid for at blive lavet færdigt. Men det gør ikke så meget. Så den næste film er, hvor jeg laver den på engelsk, og så bladrer jeg i den. Nu laver jeg den ikke på dansk, fordi at nu har I jo set, hvordan jeg har lavet det hele, og så tænker jeg, så må det være godt nok. Der er noget her på, og der på. Yes, vi mangler noget her på den her. Der tager vi også noget af det røde, fordi vi har rød der og rød der. Så tror jeg, at vi gør det, at vi tager den på hver sin side. Og så tager vi noget af det andet røde her og vender rundt om. Jeg ved ikke lige, hvad det er, de leger her på den anden side. Pjosa! Pjosa, kom! Jeg tror, Sommer, han driller min tæve. Det lyder sådan. Du ser. Der bunder en lille knude derpå. Sådan. Jeg lader den der hænge på. Det ser meget godt ud. Så. Sådan der. Yes. Yes. Yes, yes. Hov, her mangler vi. Prøv med alle sammen. Øj, pige. Der er mange her. Ja. Nu gør vi lige sådan her. Så jeg kan huske, hvor jeg har sat dem. Jeg skal lige derop. Og jeg skal også lige lave hul i de små her. Jeg har heller ikke svært at kanter, kan jeg se. Men det gør der med den anden herovre. Men det er jo fordi, jeg havde jo lavet den her, inden jeg lavede den der jo. Ja.
Det kan være, at vi ikke har nok her alligevel. Men det går jo nok også alt sammen. Jeg har jo heldigvis noget andet rødt bånd. Og snore. Jeg har lidt af valget rødt, så det er ikke noget problem. Og hvis det bliver et problem, så kan jeg jo bare lave mig noget nyt. Sådan der. Så tror jeg på noget af det her guld på her. De små her. Så er vi lige at være der. Hold da, vi har allerede brugt en halv time på det. Det er jo helt vildt. Hvordan kan det tage så lang tid, piger? Det er fordi, jeg har sløset og ikke gad at putte noget i. Og tænkte, nej, det kan vi altid gøre. Jeg er bare fyldt med lim. Det er helt vildt. Der faldt en kat ned, kan jeg høre. Så kan han lære det. Sådan der. Sådan. Dernå. Yes, yes. Og den der. Sådan der. Her har vi puttet noget på, og her har vi ikke puttet noget på. Og hvorfor den ikke limet fast? Det var ikke så godt. Det har man lige gør sådan her. Sådan der. Så hus. Kan du lade din pote være, skat? Han bliver ved med at slikke på sin pote hele tiden. Og det er ikke så godt. Nå, vi skal have lavet hul i dem der. Sådan den lille lemme her. Jeg kunne nok have lavet mange huller. Sådan der. Der er heller ikke svært. Nå, det var fordi jeg klippede dem til jo. Så det var derfor, at der ikke var svært at hæve siderne. Det går længe, så er vi færdige.
ned i, lille ven. Nej, det gider den bare ikke. Ærgerligt. Så kommer de til at lægge sådan her. Hvad putter vi på der? Lad os se. Oh, ja. Undskyld, jeg sidder her og gaber. Klokken er ved at blive mange. Jo, vi kan tage noget lige her på. Sådan noget sjovt noget. Garn. Sådan der. Kan vi se, om jeg kan gøre det. Sådan. Prøver jeg at se med den anden her. Kender I det, når man sidder og klipper i sådan noget her, og det bare begynder at fnulle, eller fnuller, eller hvad det hedder. Og det vibler bare rundt om ens næse hele tiden. Og det underligt, at jeg ikke kan få den ned i. Så meget mærkeligt. Det skal jeg altså kunne. Jævs, der må du ikke være om. Kan du komme her? Kom. Kom så her. Kom så. Du er en bandit lige nu. Kom så. Pjævs. Det er du, siger jeg. Han er omme bag i her. Det er ikke så godt. Der har jeg ledninger og alt muligt lidt. Nå, det var den. Så skulle vi også lige have puttet noget på de to her. Lad os se. Sofus, det gør du ikke, det her. Du kan godt gå væk. Gå væk. Kom så her, Pjævs. Undskyld, jeg skal lige have min kat ud her. Han er under mit bord. Kan så, kan så. Han vil ikke rigtig lige nu. Udover han bare vil lave ballade. Nej, det vil jeg ikke have på der. Hey. Pjævs, kom så her. Kan du så komme her, lille skat? Kom. Og så er der væk derfra. Sådan der. Så vil jeg håbe, han bliver væk derfra nu. Så er belastende. Sige noget hvidt her, hvad de kan bruge. Det er stort set slet ikke brugt i min junk drill den her gang. Det er helt utroligt. Og det er jo det, der hedder seam binding, jeg bruger her. Som jeg har fortalt om så mange gange efterhånden. Der er måske en lille sløjfe, hvis det vil lykkes.
håber jeg, det er fedt. Så klipper vi den der. Sådan. Ja, ja. Så den anden her. Der. Hvis ikke man har lyst til at skrive oven på alt det her, så kan man altså proppe noget hvidt. Skrivefelt indeni, hvis det er det, man har lyst til. Sådan der. Prøv at se, om vi kan gøre det samme her. Lucy! Nej, Lucy! Kom herover. Lucy, gå og læg dig. Tak, skat. Ja, du skal lige bogte dig lidt. Ja, jeg ved det godt. Nogle gange, når man skal lave sløjfer, og man har lim siddende på fingrene, der gør, at man ikke kan trække noget som helst frem eller tilbage, så er det bare irriterende. Sådan der. Sådan er det, når det er, man sidder og arbejder. Så får man en på fingrene. Så bliver de færdige der. Godt, og der var ikke noget der. Heller ikke noget her, der har prøvet lidt sjov ned i. En, der skal forestille være lidt gammel. Den her vil jeg lige prøve at se, om jeg godt kan dække. Super. Det er lige hullet der. Sådan der. Yes. Og her der har vi så noget nede i den der. Yes, yes. Og her. Yes. Og der. Og her. Oh, her skal vi i hvert fald have lavet om her. Jeg dropper det der med de huller der i. Der er så lidt for mange huller i. Der er det lim her. Kan I høre? Nå. Vi har rød der, som vi selv har farvet. Så tager vi rød her. Så der. Køber den her op her. Klipper den ind der. Og putter guldsnor på. Lige hvad jeg har lavet her. Jeg vil ikke sådan, som jeg plejer at gøre det i hvert fald. Nå, jeg tror bare, jeg laver en knude her. Og klipper dem der helt ned til. Jeg tager lige en til knude, bare lige for at være sikker på, at det holder. Jeg hader, om det ikke holder, når det bare falder op og tager sig sådan, som det selv vil og noget. Sådan der. Yes, yes, yes. Åh, det ser godt ud. Det ser faktisk rigtig, rigtig godt ud. Og de får lov til at være sådan der. Og så er der her i.
Ja. Og snip, snap, snude, så er historien ude. Og tip, top, tynde, så kan en ny begynde. Det var simpelthen det. Hurra, jeg nåede at blive færdig inden jul. Det var fantastisk. Jeg er så glad nu. Og nu skulle jeg hellere binde den rigtigt sådan her jo. Men faktisk er jeg ikke helt færdig. Jeg mangler faktisk nogle charms på. Men det tænker jeg, at jeg kan putte på. Inden at jeg filmer den rigtigt. Sådan der. Så blev vi færdige. Hvad siger I? Kan I lide den? Det håber jeg så, at I kan. Så kan I ikke det, så det bare er over. Den bliver ikke lavet om. Den er sådan. Og nu kan jeg bare ellers sidde og rydde op, og jeg kan få et rent bord her måske igen. Det vil tiden vise. Man ved aldrig. Men tak fordi du kiggede med. Det var super hyggeligt som altid. Og husk nu at gå ind på Louise Heinzels side her. Og følg hende også. Og så ind på YouTube også. Så der står altså et F her, skulle du forestille. Super. Jamen det var det. Kan du nu have en rigtig dejlig dag. Pas på dig selv og pas på hinanden. Hej hej.